I de klareste nætter, når Ethereumens vinde var milde og stille, følte de store handelsskibe med deres last af aktorianske solarkrystaller sig sikre og trygge. Det faldt dem ikke ind, at de blev forfulgt af pirater. Og den mest frygtede af alle disse pirater var den notoriske kaptajn Nathaniel Flint. Flint og hans bande slog ned som et lyn fra en klar himmel. Og når de havde samlet deres rov, forsvandt de sporløst igen. Jeg skal lige høre fra jer, om spillet er høj. Fordi hvis den er høj, så skal jeg nok skrue lidt ned. Okay, fordi det er nemlig højere i mit øre. Det er for jer. Jim, kan vi tage afsted nu? Jeg er oppe. Ja. Jeg skruer bare lidt ned for musikken. Jeg skruer bare lidt ned for musikken in-game i stedet for. Ja, musikken skruede jo så ikke helt ned. Jo, men det er jo kun musikken, jeg skruer ned, for alt andet var jeg ikke ved. Lad vi ham. Ja, det er da et farligt ståhej at lave over den sære lille kugle. De tegninger forbløffer mig. Jeg har aldrig stødt på noget lignende. Og selv med min enorme erfaring og mit overlegne intellekt, ville det tage mig år at udforske den... Hallo! Det er jo et kort. Vent. Det er os. Planeten Montresor. Det er de magellanske skyer. Der er koralgalaksen. Det er Cygnuskorset, og der er det kalianske dyb. Vent, hvad er det? Men det er jo... Skatteplaneten. Nej. Jo, det er skatteplaneten. Flint skat. Byttet fra 1000 verdener. Ved I, hvad det vil sige? Når jeg er færdig med stream, om jeg så skal gå ind og hente streamen ned, Ja. og så lave noget med det den. Her er byen Benbow på mineplaneten Montresor. Men da du jo er født her, ved du jo alt om det. Gør du ikke, Jim? Det er ikke det mest spændende sted i galaksen, men et sted skal man jo begynde. Nå, men jeg tænker også, for får jeg også lavet noget med det. Jeg tænker, det kunne også være meget sjovt at sidde og... Når man så kigger tilbage på det, så er man sådan... Det er men det er jo spillet. Skatkisterne er pansrede. Den eneste måde at åbne dem på, er at kombinere råstyrke med en stor, skarp genstand. Ja. Som dit sværd for eksempel. Jeg kunne selvfølgelig godt få det til at se pænere ud, men det kræver, jeg så spillede det på en anden måde. Men i og med, I kan jo se, at jeg spiller det på min fysiske konsol, der står lige der. Se, Jim, tønderne er designet til ikke at gå i stykker, når der bliver bakset omkring med dem.
så du er nødt til at zappe dem for at åbne dem. Wow. Got the skill though. Det skal du ikke ramme. Lige det, jeg ledte efter! Det jeg ledte efter. Gør det. Yes. Kasser er sårbare over for enhver form for angreb, du udsætter dem for. Det vil altså anvendelsen af din laser eller dit sværd. Tak. Denne dør er vist desværre låst, Jim. Det ser ud til, at du er nødt til at zappe en kontakt her et sted i nærheden. Så skulle den være til at få op. Jeg kigger på den. Tryk på kryds. Tasten for at springe over. Jeg er vel safe. Sådan, checkpoint! Genia Mickelson gifted a tier 1 sub to Horizon SP. They have given 22 gift subs in the channel. Har du fået tilladelse til det? Du skal ikke bruge penge på mig. Rigtig værd. Okay, sorry. Fair nok. Jamen, så tiger jeg bare stille igen. Undskyld, mor! Jim, du er jo en stærk fyr, True. så du vil givet være i stand til at klatre op af pæle og andre cylindriske genstande. For at klatre skal du bare springe op på genstanden. På en pæl kan du klatre op, glide ned og svinge rundt. For at komme ned skal du bare springe, når du vil. Men husk nu, at en landing med høj hastighed har en stor indvirkning på dit helbred. Oh man. Why be so rude? Hvem skal jeg fortælle os fra? Hvis jeg ikke har brugt penge på dig, så kunne du ikke få spillet det lige nu. Ja, fair nok. Godt ord igen. Godt ord igen, Shani. Og jeg har vabler efter at spille med en PlayStation 2 controller. Velkommen ind, Mila. Legit, Mila. Jeg elsker film og spillene. Jeps. Og jeg elsker, at filmen er gået fra at være... Alle havde den floppede biografen, til at det er blevet sådan en kultfilm. For eksempel stiger. For at klatre skal du bare springe op på genstanden. Husk at springe igen, Men når du gerne vil ned. Hvordan har du det, Mila? Det kan jeg godt forstå. Så skal du se her, Mila. Jeg skal se, det står... Ja. Jeg har begge versioner. Eller jeg har faktisk to ud af 4 versioner, vist er der lavet. Så. Og vi skal spille begge versionerne på et eller andet tidspunkt. Der kommer vi igennem begge to. Ja. Pas på den, ellers så kommer jeg og kidnapper den. Så. Nope.
Held og lykke med eksamen. Den vil godt ved, at du nok skal klare den. Ej, okay. Gider den der være med at klaske op i mit ansigt? Lige det, jeg ledte efter. Når du står på et af de der felter, genoplader du din plasmamusket. Oh my god. Aha. Okay. Jeg nægter rage quit. Jeg har hørt, at inden piraten Flint døde, nåede han at gemme 4 dagbøger rundt omkring i galaksen. De handler om hans eventyr og den specielle motor til hans skib. Hver dagbog ligger gemt i sin verden, og de er delt op i 6 dele. Bruh. De vil være værdifulde, hvis du kan finde dem. Disse beholdere er blevet ionmæssigt tempereret og er særlig svære at åbne. Du må betjene dig en decideret fysisk tilgang, men med større kraftanvendelse end sædvanligt. Med andre ord, smadre dem syndere sammen med et ordentligt sværangreb! Ah, okay, sådan der. Sådan, checkpoint! Mhm. Det er musik, Hagas. Jeg taler ikke af erfaring med det isbad der med de der spand der, men det kan bruges. Ej, okay. Wait, what? Jeg kan godt se, at jeg er blevet tagget. Tak, hvis jeg... Tak, Mila. Ja. Yeah. Hvad skal du have? Jeg så muligvis, der kom håndbold i aften. Jeg skulle streame noget andet i dag. Anyways. Som blev rykket til søndag. Og så er jeg sådan, afstemning. Inden på min Discord om, hvad vi skulle spille. Og det endte så med, at vi skulle spille Skatteplaneten. Ud af... Vi havde The Simpsons Hit and Run. Crash Bandicoot Rise of the Cortex. Hvad fanden havde jeg ellers? Jo, Crash to Insanity, og så havde vi Disney Skatteplaneten. Og så faldt jeg på Skatteplaneten, og så er jeg sådan, Du vil opdage, at og så tænkte jeg, skal vi så ikke spille... Og så tænkte jeg, skal vi så ikke spille PlayStation 1-versionen først, og så kan vi gå til 2'eren bagefter. Men husk nu på, Jim. Du er ikke en uimodståelig kraft. How? Oliver drikker så fuld. Tak for dit follow. Velkommen ind.
Jeg håber, du har haft en god dag. Hey, jeg elsker fucking brugernavnet. Ja, det er bare sådan 10 out of 10. Det lader til, at mekanismen i den dør mangler en standard kraftdiode. Hvis du finder en og bringer den tilbage, skulle døren virke igen. Okay. Jeg kan sige til jer selv, jeg har aldrig spillet den her version her. Jeg har kun spillet PlayStation 2-versionen. Men anyway, nu når vi spiller Disney, så alle jer, der er her, der vil jeg gerne høre, hvad jeres yndlings Disney-filmspil, eller... Hey, ja. Altså, i personlig film, der vil jeg nok gå med Skaldeplaneten, som en af de top 3 i hvert fald. He's nut. Hvad fanden? Der er fandme der... Hey, der er liv i frost. Vent. Ah, yes. Har det været en god tur, Frost? Ej, GG. Altså, man har jo ikke hørt noget til dig, Frost, så det er sådan lidt... Altså, Frost, hvis du ikke levede, så er jeg personligt genoplevet for at gøre noget ved dig bagefter. Jeg mener, at dette er det, de lokale plejer at kalde for dødsglidet. Hvis du springer på, vil du glide med til, hvor end det fører dig hen. Men hvis du gør en forkert bevægelse, risikerer du at rette fuldstændig ud af banen. Gider han, at det være med at bokse? Han er en lille... meget stort brokkehoved ham. Hallo Frost, det har vi snakket om det der. Det var det ikke godt af. Så længe de ikke har gjort mere skade på dig. Så længe det kun er skræmmer, så kan jeg godtage det. Alt andet, så skal du nok ret med, at jeg kommer efter dig. Ej, okay. GG. Se, jeg er rig. Husk det nu, Jim. Det er ikke alt, der kan ses med det blotte øje. Du må være på stikkerne og holde udkig efter skjulte områder og hemmeligheder.
område. Hemmeligt område, hemmeligt område. Wolf. You're good, bro. Beklager, mester, der er adgang forbudt i minen. Medmindre du er minearbejder eller fuldgyldigt fagforeningsmedlem. Hvis du virkelig gerne vil ind, kunne jeg nok optage dig i fagforeningen for 100 drubloner. Hmm? Gas. Klip det lige en eller anden. Her er de 100 drubloner til mit fagforeningsmedlemsgebyr. Det var altså et godt moment. Velkommen til den interstellare minefagforening. Ja, du kan komme med i minen, hvis du er en del af fagforeningen. Er åbne for dig. Inklusive den her. Jeg er Mette Frederiksen, luk mig ind! Skal du ikke sidde og expose mig? Hallo, så mester. Du ligner en, der trækker til en nedtur. Nice, Frost. Det er altså Det er sådan, det skal gøres. at betjene maskineriet i hovedelevatoren til mine nedenunder. Har du lyst at bruge den? Ja, klart, det vil jeg gerne. Jeg får sådan... Jim Hawkins er en fed karakter, men han virker så blondindum i det her spil her nogle gange sådan... Ja, det vil jeg gerne. Det var sådan... På Montrose her. Bliv ejer af et ægte levn fra søfartens historie. Indkast deres kreditkrystaller og modtag en værdigenstand fra den berygtede kaptajn Flints skat. Så vi skal have 4 af dem der. Beklager, de har ikke nok kreditkrystaller til at modtage en souvenir. Hernede. Jeg er jo pro til det her spil her. Det er pro-gamer game, play. Den måde han løber på. Ikke nok med Shani lige kom til på det. Fucking Horizon kom til os på det nu. Velkommen Horizon. Jamen det er... Jeg ved ikke helt, hvad han er gang i. Hvad så, Horizon? Har vi haft en god dag? Jeg skulle til at sige, at det ligner lidt mere en eller anden, der skal... Jeg skal finde et toilet, og det skal være det nu. Off. Shut up. Gerne ud på den der. Nogle gange i Horizon, der har man jo en god dag, andre gange har man en dårlig dag. Lige det, jeg ledte efter. Lige det, jeg ledte efter. Come to negotiate, eh? Have you, you slimy git? Hallo, Frost. Look what I got. Det er mit job, du. I got a jar of dirt. I got a jar of dirt. And guess what's inside it? Hvis det lykkes dem, er vi alle sammen fanget hernede. Ja, okay. Kan du hjælpe os? Jeg er stadig mit, men han godt låne dig. Okay, så. Det er i orden.
Jeg hjælper med at stoppe banditterne og forsvare de generatorer. Det er rigtigt. Det skal jeg. Mine er blevet indtaget af banditter. Og du er den eneste, der kan stoppe dem. Du skal finde de banditter. Banditterne har stjålet, og sætte dem tilbage i generatoren. Nej, ved du hvad? Ved du hvad? Det er Horizon, wow. Det får du bare lov til at beholde først. Det kræver, at jeg skal lave noget lige pludselig. Pas på, Jim. De tampe der bærer transportable energiskjold, som vil bøje af for alle dine skud. Jeg foreslår, at du tager dit sværd og benytter en mere, skal vi sige, personlig og nær fremgangsmåde. Ja, nej, jeg tænkte på noget andet til at starte på. Så tager dit sværd og stikker den op i røven på ham. Wait, what? Okay, så ham der skal man zap. Ham der den anden skal du slå på. Uber. Checkpoint, checkpoint. Ja, det kan man selvfølgelig også. Ved du godt lige med dem på min kontak, yes? Oh! Det er nu meget hyggeligt. Hey, Susan, tak for din gift og sub til Frost. Susan Miley gifted a tier 1 sub to Frostmo 1997. They have given 2 gift subs in the channel. Det er det nemlig. En gang, mand. Jeg kan godt lide, at du skal samle de her små her for at få flere liv. Nej. Det er det, jeg ikke så ved. Det finder vi ud af. Din elendige klamhugger, dit boglamme bollefjæs, din bidesild. Ikke en skid kan du. Ikke engang sætte 2 sølvledninger sammen. Du er en pjalt, et fjok, en pusseklud. Du er en sut, en snotklat, en elendig skidespejler og socialdemokrat. Jeg er træt af dig. Vi er færdige. Det er slut. Undskyld mig, Mila. Hvad har jeg gjort dig, siden jeg skal skældes ud på den måde? Ja, der troede jeg faktisk, vi var venner, og så skælder du mig ud på den måde. Jamen, jeg kan godt se det. Ja, okay, det er rigtig nok. You got a point right there. Okay. Ja, så lad gå, Mila. Så lad gå. Virkelig, Neller. Virkelig. Jeg fik en rigtig god idé. Uh-oh, retard alert! Retard alert, class! Okay, tak for de 10 bits, Horizon. Jeg elsker Horizon bruger en sound alert, fordi den indeholder ordet retard, så kommer automodsen lige. Vil du gerne tillade det her?
Ultimate, der bare lige var sådan til Horizon. Vil du gerne have lov til det her? Ja, hvad så? Fag blandt andet. Come to negotiate, eh? Have you, you slimy git? Look what I got. I got a jar of dirt. Ja, Horizon, den der passer lige ind, den der facepalm. Men altså, nu fik jeg jo så en god idé med det der. Med det klip. Eller du ser altså mærkelig ud, når du skaldet. Please never go bald. Man kan sige, altså... Det er ikke noget, han har heller ikke noget, han skal pleje. Eller jeg vil gerne polere din IC i stedet for. Berlin eller? Den emote der. Kan hoppe over. Ikke noget. Hvad er det, jeg mangler? Nej, det ved jeg faktisk ikke, Frost. Tak for de 100 bits. Fuck, checkpoint, checkpoint. Hallo, du skal ikke skyde efter mig deroppe, mand. Au. Mange mennesker, der giver kærlighed. Jeg kan ikke håndtere jeres kærlighed. Okay. Ja, vi skal acceptere den, ligesom Nilla bare skal lære at acceptere det. Fair nok, deal. Uh-oh, retard alert! Retard alert, class! Altså, så længe der ikke er nogen, der har lavet sådan et nummer på Nilla... Jeg siger bare, så længe der ikke er nogen, der har lavet sådan en som Nilla endnu, der bare randomly går ind og smider så mange subs, som Nilla har fået. Så kan jeg godt love jer for, så går jeg først psykisk under. Jeg vil faktisk blive rigtig surprised, hvis der var nogen, der gjorde det. Hey yo, chat, vi har Hive Train.
coming. Altså, vi kan godt se 50 subs af de der chili-nudler der. Dem jeg tit har siddet og joket med 100 subs, så skal jeg nok gøre det. Fem subs, en guffer, og du spiser nudler. Du reddede os. Min ven vil ikke gerne have en guffer eller. Virker, kan vi alle komme op af minen? Som symbol på vores taknemmelighed. Her, tag den. Vi faldt over den nede i minen. Det der, det bliver du nødt til. Det er bare no mercy. Tag de 100 bits. Jeg elsker min telefon. Lige det du giver beskeden, så får min telefon det der. You are the chosen one. Tak for... Frost, tak for de 390 bits. Bots bits, ja. Ja, nu har jeg nok guld til at lukke op på det næste niveau. Nej. Det er mit ansvar at betjene det her I skal ikke... system. Det kan godt være, at jeg har trade nu. Men I skal ikke fucking bruge penge på mig. Ja, okay, fair nok. Ja, klart, det vil jeg. Discord mor har udtalt sig. Nej, det gør jeg ikke, Shani. Tusind tak for de 150 bits. Jeg siger bare, det er fortsætter I sådan her, ikke også? Altså, så går det ape shit. Bare lad os sidde. Også tak for de 100 bits igen. Så kører vi! Jeg har faktisk overvejet, at man skulle anskaffe sig Formel 1 manager-spiller. Jeg er gået... Uh-oh, retard alert! Tak, retard alert, class! Jo, men jeg vil rigtig gerne... Det nye... Frost! Tak for de 800 bits! Shani? Genia Mickelson gifted a tier 1 sub to Tuel_Piggen. De level 3 hype train. Genia Mickelson gifted a tier 1 sub to Fred_the_Seagull. Jamen, jeg havde også bare nogle fingrene, de glider. Genia Mickelson gifted a tier 1 sub to Oliver Dricker Sigfold. Uh-oh, retard Genia alert! Mickelson gifted a tier 1 sub to class! Porming. Jamen, jeg ved godt, jeg er retard. Genia Mickelson gifted a tier 1 sub to No Guns TV. Jeg vil have den der med. Dragon Gamer. Vil jeg ikke game noget? Eller? Du skal ikke game Eurotrack nu uden mig. Det ved du også godt. Ja, det var godt nok lav. Men what have I done? Nej, Niller. Det gør du ikke. Du kan vente til, når vi er færdige med begge to.
Jeg har det allerede hentet noget. Jeg spiller det konstant. Nej, Niller. Nu spiller vi Disney. Jeg ved heller ikke, hvor langt det spil det er, så det er også bare sådan... Med hvad? Jeg kan glide med Morph. Hvorfor har jeg først fundet det nu? Vil du benytte elevatoren? Nej, Marke. Ja, klart, det vil jeg gerne. Klart, det vil jeg gerne. Nej, Dragon. Det er Nilla, der udlægger den. Okay, så ifølge How Long To Be. Så... Nå, Jim. Er vi færdige med vores eventyr i de solbeskinnede vandbog? Så kan det godt være, at vi skal sprede spillet lidt mere ud over det, så vi ikke er færdige bare på én stream. Gamespillet, ja. Bishop, andet. Unstrasser. Ja, det er det, så det kunne godt være, at man skulle sige, okay. Unstrasser. Rumhavnen. For race. Get it in. Vi kan lige tage den her bane her med, og så går vi ind og spiller noget andet. Hey jo, hvad så Kasper Firewall? Ja, fordi det går jo ikke, at jeg gennemfører alt på en stream. Hvad? Jo, men det kommer jeg jo til, men jeg vil bare gerne også have spillet til at være lidt mere end bare en stream. Okay. Jeg skal lige finde ud af... sådan der, okay. Lige det, jeg ledte efter! Lige det, jeg ledte efter! Come to negotiate, eh? Have you, you Eller? slimy git? Kan du vende lidt mit hjerte, hva'? I got a jar of dirt. I got a jar of dirt. And guess what's inside it? Jeg kunne godt komme med en joke der, men jeg skal nok være så. Altså... I mean, I like this game. Jeg appreciater det fuldt ud. Ikke igen. Nej, okay.
Den er ikke noget til. Jeg er lige så sød og skyldig, som Mette Frederiksen er. Det er rigtigt nok. Fut. Fed joke, du. Jo, tak. Hvad tager vi de 50 bits? Vi er oppe på Sverige. Hvad har Sverige gjort dig, siden vi skal op? Ingen bronze. Oh! Vi tager en sølvmedalje. Det kan jeg godt lide med. Ja, der er der. Er det... Så når jeg går i gang med det spil, så skal jeg lige fjerne min PlayStation. Jeg er allerede fucking klaret 16% af spillet. Giv mig lige for en sikkerheds skyld igen. Så skifter vi lige hurtigt.